til. Nå, hvor er de søde. Ej, de er så søde. Vildt cute. Er det den her, der er mest modig? Far? Den der lyse en. Nå, den der 3. Og de har også striber efter deres. Det ligner en japaner. Den er lige kommet frem. Ej, hvor er de bare søde. 3 frem. Nå. De er søde. Der kommer måske en til. Nå, hvor er det cutie. De har striber efter deres mor og far. Kan du se det? Hvor er de altså cute. Jeg kan godt sige, at de ikke lige er født i går, ikke også? Ja, jeg tror, de er der omkring 3 uger. Ja, det er jo vildt, det er første gang, vi ser dem, så ikke? Det er så det står i bogen også. De kommer først frem på det tidspunkt. Hvor er de søde. Det var godt, du lige blev. Hvad? Ja. Hvor er de kære. De er søde. Se, der er en, der løber den i buret. Der var også en, der løb over i røret. Nej, hvor er de cutie. Nå. Hej. Så ser Katrine lige pludselig meget store ud, ikke? Ja, vildt. I forhold til dem, de er så vildt mini. Ja. Så vi kopierer endnu mindre, ikke også? Men... Ja, altså hun er ret lille. Hun kan næsten sidde inde i Katrines ene øre. Ej, hvor er de cute. Hvor er de cutie. Ja, du ser ikke kun syner. Du ser ikke syner. Nej. Jeg var lige ved at tro, jeg havde set syner, siden de ikke kom frem igen. Nå. Kan du godt forstå, at jeg blev overrasket i morges? Ja. Ej, de er søde. De gør nok meget energi. Det er mylder derude nu, hva'? Ja, der er 3 fremme. Jeg tror, det er de 3 modigste. Så er det godt, far? Ja. Nå, nu vil du den inde rør. En god legeplads for dem, ikke? Ja. Og man har jo aldrig så, eller jeg har i hvert fald, at han plejer at være, den plejer ikke rigtig at kunne lide den. Det ser det ud til, Katrine, eller hvis det nu er det, der han. Den har ikke sådan noget med